kigger på samlingen her, så har Holeby Kommune i hvert fald ikke nogen problemer i de kommende år på det sportslige område. For jeg kan jo se, at hovedparten af jer, som er til stede her, I er så unge, så der er noget at bygge på i fremtiden. Så det glæder jeg mig til at kan følge i fremtiden. Jeg vil også godt byde velkommen til Sydlands Ugeavis, som i aften vil overrække en pokal og et lederlegat til en ung, aktiv leder her i vores kommune. Det er jo altid et problem for os, når vi skal finde ud af, hvem er lederen, hvem er den, der skal have legatet, hvem har gjort den bedste præstation, og hvad man ellers kan finde på at sige. Og især med alle de mange forslag, der er kommet ind i år, det har været et helt fantastisk år, kan vi se. Det skal foregå lidt anderledes i år, end det normalt har gjort. For havde vi fuldt traditionen, så havde jeg nu sagt til jer alle sammen, nu skal I rejse og gå ud på trappen. Og vi skal have taget det her familieportræt. Det vil jeg ikke gøre nu. Nu vil jeg gå i gang med at overrække de forskellige priser. Og når I så har fået dem, så går vi ud og får taget det her billede, så I lige får strakt benene og bliver rystet en gang for det frisk luft, inden vi skal ind og have lidt at spise, og så formentlig have et par hyggelige timer sammen, inden vi skilles. Men endnu en gang, velkommen alle sammen, og jeg håber, vi får et par hyggelige timer sammen. Nu har jeg så et problem, og jeg ved ikke, om I kan hjælpe mig med at løse det. For det er jo, om jeg skal starte baglæns med nogle små ting, eller vi skal starte med at uddele den store pokal først for den bedste sportlige præstation. Det får I lov til at bestemme. Bagfra. Det gør vi så. Så kan I jo så altid finde ud af, om der er hvad hedder det, hvem der så skal få det, om I kan gætte det. Men vi kan jo så starte med den helt store gruppe. Det er badminton. Det har været helt fantastisk år, hvad angår badminton. Der har været så utrolig mange mesterskaber, og hvad man ellers kan finde ud af at sige på det område her. Så i første omgang, så kan man jo så sige, at vi kan starte helt nede og starte med dem, der hedder U12 fra Holeby Idrætsforening, som er blevet lavet fastlandsmester. Det er Daniel Petersen, Kenneth Olsen, Sebastian Ebbe, Hans Rasmussen, Mette Hansen og Charlotte Knudsen. Så har vi i B-rækken U16 en, der hedder Susanne Horma. Og så kommer vi til B-række uge 14, også nogle LF-mestre, Camilla Karlsson og Nikolaj Eriksen. Nikolaj Eriksen kunne jeg nævne en gang til, han har også spillet herresingle. Og herre Stubbel, Henrik Møller og Martin Petersen. Det næste håndboldhold, vi godt vil hedre, det er Puslinge Piger. I var så skrappe, så I vandt jeres række. Jeg vil godt bede holdet om at komme herop. Fra Jernlev
rykke I fra serie 3 til serie 2. Jeg vil også godt bede en repræsentant fra Ærnløv om at komme herop. De træner måske så meget ind i Ærnløv for at se, de skal selv komme serie 1 også. Så det ikke er så svært. Jeg kan da godt tage den med hjem til dem. Jeg har ikke skibet fodbold at gøre, men det er så lige mig. Jo, det er der. Nu må jeg altså ikke sige, at jeg kender så meget andet, der heller ikke har. Nej, vel. Kan du hilse dig ud? Det skal jeg gøre. Ja. Og de sidste fodboldspillere, det er junior 4 fra Holeby, som blev kredsvindere. Det er i syvmands. Og vi må så sige, at det er jo så en af de ting, der er sådan lidt af et problem hernede på Lolland Falster. Vi har så mange aktiviteter, så det efterhånden kniver med at kan stille de her 11-mandshold rundt omkring. Vi kan så sige, at i Holeby har vi været i den heldige situation, at vi har haft både et 11-mandshold og et 7-mandshold. Så det synes jeg er utroligt flot. Jeg vil godt bede en repræsentant for det der 7-mandshold om at komme herop. Eller hele holdet. Hele holdet. Og der er vi så kommet til det, der hedder Holeby Kommunes lederpokal. Valget i år er faldet på en af de ledere, som igennem mange, mange år har været utrolig sejlivet, har stridt for sin forening, har kæmpet en kamp for at holde liv i det, og har stået forrest, når den her forening har skulle gøre et eller andet. Hans største problem er, at der har ikke været så mange, der har faktisk mange gange ikke engang været en fuld bestyrelse, så der har været nogen til at indstille ham. Så i år har udvalget ment, at valget måtte falde på John Nielsen fra Huac. Vi mener, at John har gjort et utroligt stort arbejde. Jeg mener, du har fortjent den, John. Du har mere sejt. Du har holdt i mange år, der er ingen andre end dig, der har vildt. Nej. Så tillykke med det. Jo, tak. Det var en overraskelse, det må jeg sige. Ja. Tak en år. Ja. Peter får den senere. Så kommer vi til Sydlands Ugeavises pokal for bedste sportspræstation, største præstation, mest alsidig, eller hvad skal man kalde det? Og der er valget så i år. Man kan jo næsten sige, at det er en opfølgning af det, som John har gjort. Valget er faldet på Janet Christensen fra Huac. Alene en habil atletikudøver. Hun dyrker faktisk næsten alle de former for sport, man kan komme til her i Holeby. Hun er badmintonspiller, hun spiller fodbold, og det er utroligt, Janet, men du skal have tillykke med det. Niels. Den der får du med til lige se, ikke?